Ja, som du kan høre, Lasse, så kører den bare. Lige nu er den kold jo selvfølgelig, det er tidlig mandag morgen, men den lyder som den skal. Og når vi tænder her, så kommer der lys i det hele, og det hele fungerer. Radioen virker fint. Radioen virker. Ja. En lille film siger mere end 1000 ord, så nu prøver jeg at sende den her til dig, så håber jeg, at du kan se den. Og du kan se her, loflyset virker. Jeg ved ikke hvorfor, men det er et eller andet folkevogns fanatikere altid er helt vilde med. Og det var frontklappen. Og Eversbækker, det hele virker ganske fortrinligt. Og jeg løfter her. Den har haft en lille påkørsel hernede, kan du se, i bunden af, men ikke noget farligt rust overhovedet. Det ser sundt og rask ud. Og dumkraft, og det hele sidder, hvor det skal. Jeg kan lige gå op og åbne til motorrummet. Lakken er skidesvær at vise fejlene på. Nu blev det så også regnvejr, det gjorde det ikke bedre. Men den har, som du kan se, lidt her ved vinduet. Og nu går det lidt stærkt, fordi det regner, og jeg ikke har så meget tilbage af tid på. Der er lidt rustplet her. Fælgene, ja, de er lidt skrammede, men der er ikke nogen hakker i nogen af dem overhovedet. De ser ganske fine ud, men der er ridser i. Masser af ridser. Det er ikke nogen hemmelighed. Og den her nede, ja, den er støvet, men umiddelbart er der ikke noget farligt ved det heller. Så det var bilen. Jeg tager lige nogle stillbilleder af motorrummet eller frontklappen også.